Før du ser denne video, vil jeg lige advare dig om, at den var optaget med mit webcam, hvilket vil sige, at kvaliteten er ikke så god på hverken billede eller lyd. Og det er muligt, at det skratter lidt. Men det var lige det, jeg havde, så jeg håber, I nyder videoen. Værsgo. Hej folkens. Jeg håber, I altid meget godt. Jeg har det rimelig godt selv. Og før vi begynder at bygge på den her, så skal vi snakke om sikkerhedsting og sager, foranstaltninger, whatever, og hvad du skal huske at have, når du skal bygge din computer, osv. Okay, så det første, du vil gøre, før du overhovedet piller ved noget overhovedet. Du må gerne pille ved kassen, men ikke ved den, ved nogle komponenter overhovedet faktisk. Det første, du vil gøre, det er, at du skal aflade dig selv. Og hvordan aflader man sig selv? Det gør du simpelthen bare ved at røre ved noget, der har jordforbindelse. Og hvis du ikke ved, hvad der har jordforbindelse, så bare rør ved en radiator, eller en vandhane, eller noget i den stil. Bare rør ved en af de to ting, så skal du nok klare dig. Og radiatorer er altid mange i huse og sådan noget, ved at gætte på, ellers har jeg det ret koldt. Og som I kan se, jeg har en radiator lige her. Så den kan jeg bare røre ved. Så jeg aflader den nu, og så kan jeg røre ved mine komponenter, uden at kortslutte dem. Og hvorfor kortslutter man tingene, hvis man ikke aflader sig selv? Det er fordi, at du har statisk elektricitet, som er inde i dig, hvilket er sådan noget elektricitet, der ikke rigtig har noget sted at være. Når du så rører ved et eller andet, elektronisk eller et eller andet, så kommer det statisk elektricitet ud i det, og dine komponenter der kan ikke tåle statisk elektricitet. Så det vil du huske på at gøre. Aflad dig selv en gang imellem. Bare gør det hvert 5. eller 10. minut, og så skal du nok klare. Godt. Der er et andet eksempel, jeg kan give på statisk elektricitet. For eksempel, hvis nu at, der er et eller andet, der rører dig, så kommer der stød. Det er statisk elektricitet. Og du har måske også prøvet, at der er noget, der giver en gnist, så virker det ikke mere. Statisk elektricitet. Eller for meget elektricitet, men det kan også godt være statisk. Så, næste ting. Når du vil arbejde med dit bundkort, og det er ude af dit kabinet, så kan du, hvis du ikke har nogen workbench eller arbejdsbord, whatever, der er beregnet til det, hvilket vil sige et statisk elektricitet sikret arbejdsbord, så kan du bruge din kasse til kabinettet, til bundkortet, hedder det, som jeg bruger her. Den virker fint, og den er anti-ESD, eller ESD, det er det samme som statisk elektricitet. Så bare arbejde oven på den her, og så burde det være fint. Hvad skal du ellers have? Det er godt at have nogle skruer. Selvfølgelig, skruetrækker hedder det. Det hedder ikke Martin skruer, det er den skruer i. Men skruetrækker. Her der har jeg sådan en stjerneskruetrækker. I kan ikke se det. Nu kan jeg i hvert fald ikke se. Og her har jeg en lige skruetrækker. Og det er simpelthen, i de fleste tilfælde, der er det lige meget om den er stjerne eller lige. Du skal bare sørge for, at den 100% passer. Hvis den er for stor, så ødelægger du skruerne. Hvis den er for lille, så ødelægger du også skruerne. Så sørg for, at de er den rigtige størrelse. Det vil du også have. Du vil også gerne have en tang, som den her. Du kan også godt bruge andre tange. Bare have en eller anden tang, for det vil blive nødvendigt på et eller andet tidspunkt. Hvad vil du også gerne have? Du vil gerne have noget, jeg har nede i min kasse her. Sådan der. Som er sådan en tang her. En bidetang. Den anden, den kunne ikke klippe ned over. Det kan den her. Den vil også gerne have. Den kommer du ikke til at bruge så meget. Først til sidst. Af hvad jeg husker. Men den vil du også gerne have. Og nu skal jeg se. Er der mere, du skal tænke på? Det tror jeg faktisk ikke. Nope. Jo, altså selvfølgelig. Lad være med at arbejde sådan, at du får ondt i ryggen og sådan noget. Få et bord, der passer til din højde. Det her passer næsten til min højde. Vi har ikke nogen ordentlige bord, desværre. Men det er okay. Og få et bord, der holder til dit kabinet og lortet og alt det der andet, mand. Men ja. Det er simpelthen det. Husk at aflade dig selv på en radiator eller en lignende. For ellers så ødelægger du det lige. Godt. Og det var det. Ja. Så vi ses i næste episode af min guide til, hvordan man bygger computer. I må have det godt, folkens. Og vi ses næste gang.